Jeg blev syg og jeg fik en blodprop. Og så gjorde det, at jeg kunne ikke sidde på kontor mere. Og det var så det. Det gjorde op med mig selv. Jeg skulle ikke sidde på kontor mere. Så skulle jeg finde noget andet. Så kiggede jeg på internettet og kiggede på jobmuligheder og tænkte, der er ikke lige noget, der passer til mig. Hvad gør jeg så? Så går jeg ind og kigger på, er der et eller andet kreativt, jeg kan gøre, fordi jeg har altid været kreativ. Og jeg kiggede på nettet og fandt noget, der hedder glaskunst. Tænkte, hvad er det? Og jeg undersøgte det og læste om det og fandt en, som holdt privatkurser. Han ringede så til og sagde, du skal give mig et glaskursus. Og det gjorde hun så. Og da jeg havde været der 2 gange, siger det her, det er mig. Men nu har jeg fået det skønneste værksted. Og jeg kan kigge ud i haven, og det er bare så skønt. Og jeg elsker at komme herud 6:30 om morgenen, og lade vinduerne være åbne, og jeg kan høre fuglene pippe, og jeg kan se fuglene i min lille glasfugl derude. Så sidder der 4 små fugle og kæmper om at få noget mad, og det er skønt. Jeg elsker glas. I starten var jeg faktisk bange. Bange for at skære mig. Jeg tænkte, det går aldrig godt det her. Men da jeg først begyndte at skære, så var det fuldstændig som om, det her, det er bare mig. Glasset, det er mig. Jeg er født til bare at skære glas. Og sådan har jeg haft det lige fra jeg startede. Det her, det er så gårdsdagens produktion. Altså, når jeg laver de her ting, så har jeg jo en glæde ved at se, at det som egentlig virker lidt firkantet, når man skærer det ud. Når du tager det åbner ovnen og kigger og ser, hvordan det bare er blevet rundt og lækkert, og tager det ud og kigger og får det op i lyset og ser de forskellige farvespil, så elsker jeg simpelthen bare at lave glas. Så de første 2 år, hvor jeg lavede glas, der skulle jeg også eksperimentere og finde ud af, hvordan og hvorledes. Så der havde jeg havde ikke noget overskud. Men jeg havde min opsparing, og den brugte jeg så af. Og i 3. sæson, der gik det rigtig godt. Og i 4. sæson her, den er super. Så det her, det fortsætter vi.